Hej, i dag så skal jeg skære noget op, som jeg lige vil hente med den her kniv. Vent lige et par sekunder. Altså ikke et par, men lidt mere. Jeg kunne så ikke finde en toiletpapirsrulle, men der er den her ting, jeg kan skære i. Det er en toiletpapirsrulle, der er brugt. Jeg har skært i den. Ja, okay, det er umuligt. Hvad? Ja, så ser den sej ud. Hvad synes I, den ligner? Skriv, hvad den ligner. Og så... ja, så ved jeg ikke, hvad det ligner. Men skriv, hvad jeg skal gøre. Altså sådan... har brug for et fly, eller sådan noget der, ikke? Så giv et like. Hvis I ikke giver et like, ved jeg, hvor I bor.